Som det er tinget bekendt, så har der i denne sag ligget et ændringsforslag bebudet af mig, om at statsborgerskab skulle tildeles den polske statsborger Janusz Kamola. Der skulle stemmes om det i dag. Det er ingen hemmelighed, at det skulle ske som en undtagelse. Kamola levede nemlig ikke op til den politisk fastsatte betingelse om, at ansøgeren skal tale dansk eller færøsk. Da jeg alligevel i flere år har forsøgt at få den undtagelse igennem, så er det fordi alt talte for, at Kamola skulle have den. Der var tale om en mand, der har arbejdet på Færøerne i over 30 år, hvor han gennem en meget stor og af alle respekteret indsats har været med til at udvikle et værft, som er et af Færøernes største arbejdspladser. Han var vellidt, selvforsørgende, gældfri, byggede eget hus, havde ren straffeattest. En eksemplarisk borger. Det var han også i Polen, hvor han blandt andet støttede Lech Wałęsa i den store kamp. Han talte ikke færøsk, men netop sprog var dog helt afgørende for det gavn, han gjorde i det færøske samfund. Hans modersmål gjorde, at han kunne påtage sig et stort ansvar for de polske medarbejdere på værftet, ligesom han regelmæssigt bidrog som tolk i myndighedernes kommunikation med de mange polakker på Færøerne. Han havde et inderligt og brændende ønske om, gennem statsborgerskabet, at få den formelle anerkendelse fra det land, som han elskede, og som han viede sit liv og sit virke til. Det ønske burde imødegås, selvom det skulle ske med en undtagelse fra de meget rigide, politisk aftalte regler. Jeg forstår meget godt Danmarks stramme udlændingepolitik, der nu er blevet forbillede i mange andre lande. Jeg forstår også godt, at giver man en undtagelse, kan der være 100.000, der vil kræve det samme. Og det bør ikke være en fordel for en borger at have tæt forbindelse til en politiker. Men alle ved også, at de stramme regler ofte rammer de forkerte. Og der er ingen tvivl om, at Kamola var en af dem. Og så er Færøerne et helt andet samfund end det danske. Det bør også have betydning. Og der bliver jo fra tid til anden givet undtagelser. Det er helt lovligt. Derfor har jeg ikke ville slippe sagen, selvom det har gået meget lang tid, og det er gået møjsommeligt. Men godt hjulpet af Kamolas familie og venner, har jeg forsøgt at styrke den politiske argumentation for hans sag. Blandt andet med en skrivelse fra Polens forhåndværende præsident, Aleksander Kwaśniewski. For når grundloven siger, at ingen udlænding kan få indfødsret uden ved lov, så er det i sidste ende en rent politisk afgørelse, hvem der skal stå på den lov. Og jeg har fået klare tilkendegivelser fra et flertal i Folketinget om, at den lov, som vi behandler i dag, skulle udvides med det ene navn. Jeg har endda fået yderligere tilkendegivelser så sent som i dag, så der vil blive et klart flertal. Jeg kunne formentlig endda fået udvalget til selv at fremsætte forslaget, men så ville det på grund af en række formaliteter først blive næste gang. Og næste gang ville være meget lang tid for Janusz Kamola. For han var længe meget syg. Inden for få år havde han haft et hjerteanfald. En mislykket nyreoperation havde gjort ham til en dialysepatient, og han fik forleden amputeret det ene ben. Så det hastede med den anerkendelse. Derfor fremsatte jeg forslaget selv. Og jeg vil på vegne af hans familie hermed takke for det klare tilsagn om, at man var rede til at stemme for forslaget og dermed give ham den anerkendelse, han så inderligt ønskede sig. Men jeg har lige trukket forslaget tilbage. Det blev for sent. Tak for det, og må jeg ikke på både egne og på Dansk Folkepartis vegne udtrykke min dybe kondolence og medfølelse, både med hr. Skåle på ansøgers families vegne. Det gør selvfølgelig ondt, at tingene er, som de er.
Når det er sagt, så vil jeg bede om hr. Skåle vil reflektere over, hvad det er, der gør, at det er blevet så svært i Danmark at få indfødsret, selvom man lever op til alle de kvaliteter og egenskaber, som hr. Skåle i sin tale har beskrevet. For det hænger selvfølgelig sammen med den fuldstændig uansvarlige udlændingepolitik, hvor man år efter år har set indfødsretslove som trojanske heste, fyldt med islamister, der uden at have hjerte i Danmark har fået indfødsret, hvor man derfor har været nødt til i fuldstændig skør vanetænkning over for konventionernes krav om ligebehandling, så også at stramme kravet over for hr. Skåles gode ven. Vil hr. Skåle sige et par om det? Jeg mener, jeg sagde jo en del om det i selve talen. Jeg sagde, jeg forstår godt Danmarks stramme udlændingepolitik. Jeg forstår godt, at den er blevet et forbillede for brede politiske kræfter i Tyskland, i Sverige, i Storbritannien, i Frankrig. Fordi der er sket et skred, og man har mistet kontrol mange steder. Derfor forstår jeg godt, at man har strammet. Men som jeg sagde, man kan ikke lave sådan en singulær lovgivning. Det er meget svært, og derfor rammer den stramme lovgivning nogle gange de forkerte, og der er ingen tvivl om, at en af de forkerte, det var hr. Kamola. Hr. Anders Kronborg, Socialdemokratiet, værsgo. Tak for talen til hr. Skåle, og jeg blev jo bekendt med den tragiske nyhed i går, og store kondolencer. Vi havde jo så haft lejlighed til at behandle sagen i Folketingets indfødsretsudvalg, hvor der var et klart flertal for, at pågældende borgere skulle have et dansk statsborgerskab. Vi kunne se i papirerne, at den her borger igennem mange år har levet op til det at være en god samfundsborger. Der var nogle ting, der skulle dispenseres for, men det synes jeg også viser med al tydelighed. Nu har vi jo haft diskussionen i dette ting flere gange. Hvorfor er det ikke embedsmænd, der sidder og behandler statsborgerskaber? Pågældende her ville jo aldrig have fået et dansk pas, hvis det var embedsmænd, der skulle sidde og behandle sagen. Det var jo fordi, der var politikere, der kunne se en sag med argumenter, læse sig ned i det, se hvordan vedkommende også havde hjulpet politiet på Færøerne og var en retskaften borger. Jeg er selv meget, meget ked af, at vedkommende ikke har fået statsborgerskab, men de skal vide hjemme på Færøerne, at hr. Skåle har virkelig taget pågældende sag. Så tusind tak for det. Jeg er fuldstændig enig. Det er jo meget vigtigt, at de her sager behandles politisk, fordi, som det er blevet talt før, som det fremgik af andre spørgsmål, at det objektive kan ikke afsløre ikke det subjektive. Altså, der kan jo være personer, som er objektivt set opfylder nogle kriterier, men som subjektivt set er farlige mennesker at få ind i Danmark. Ikke? Og derfor er jeg meget enig med spørgeren om, at det er meget vigtigt, at man har den politiske tilgang til det, og ikke den rent embedsmandsagtige tilgang til det. Og det er jo her, jeg også bare må tilkendegive, at jeg er valgt fra Danmark, jeg bor i Danmark, jeg har et kendskab til Færøerne, men jeg har ikke et nærgående kendskab til Færøerne. Og derfor har det jo også enormt stor betydning, at et færøsk folketingsmedlem kan bringe sager til politikere, der sidder i Folketingets indfødsretsudvalg, fortælle om, hvordan de her borgere de indgår i samfundet, hvordan de bidrager til sammenhængskraften på Færøerne, hvordan de bidrager til job og beskæftigelse på Færøerne. Tak for det. Jeg vil også godt bibringe mine kondolencer til hr. Sjúrður Skaale. Jeg er ualmindelig ked af at høre, at pågældende ansøger er afgået ved døden. Men man kan sige, at sagen her, i lighed med ændringsforslaget, som vi drøftede før, understreger jo netop også styrken ved individuel behandling, når det handler om dansk indfødsret. Og hr. Sjúrður Skaale siger det jo egentlig meget fint, det her med, at det objektive kan ikke afsløre det subjektive. Og jeg kan forstå også, at regeringen også her ønskede at fravige indfødsretscirkulæret, selv hvis der ikke var givet en dispensation i udvalget. Så er det fru Brigitte Klintskov Jerkel, Konservative Folkeparti. Værsgo. Ja, tak. Og jeg vil sige tak til ordføreren for talen, som jeg tænker må have været svær at holde. Og jeg vil også gerne udtrykke både på egne vegne og det Konservative Folkepartis vegne vores store medfølelse og kondolence i forhold til ham. Så trist, at han ikke nåede fysisk at få passet i hånden, men sådan er det desværre nogle gange. Ordføreren. Mange tak for det, og som spørgeren ved, så har vi jo talt om det her før, og jeg vil også takke spørgeren for den meget positive
politiske, menneskelige, modsat juridiske tilgang, som hun og hendes parti har haft i den her sag.